Fuck, hvor fedt. Hvad så? Det er fedt, mand. Nej, det er ikke groft, det her spil. Ja. Kan du huske, da vi sådan, da GTA ved det ikke var kommet ud, ikke? Det var bare the fucking shit, det var. Fuck, jeg blev boldet i hovedet. Ja. Fuck, hvor er det vanskelig. Tryk. Det gør han. Do you remember the shotgun of all shotguns? Nej, det gør jeg ikke. Hvad? Det gør jeg ikke. Gør du ikke det? Det var sgu the shotgun of all shotguns. Fuck, den rammer lort til den her gun. Jeg prøver lige... Fuck, hallo, kan du ikke huske det der, når man skyder en, der er på vej i gang med at skyde, ikke? Så skyder han bare ned i jorden. Fuck, han er fat af som der! Nej, for helvede. Hvor er jeg dum. See ya, suckers! Fuck! Det var for helvede. Hold nu kæft. Fuck, det er åndssvagt, det her spil, mand. Fucking fedt. Så ikke nu spammer jeg dig. Gør det nu. Jamen, jeg kan jo ikke for helvede. Nu kan jeg! Yes! Nico! Jeg kan! Er du klar til at fucking lave noget? Fuck til IV pis. I'm fucking ready. Hvad fanden? Der er sådan 4 busser. Hvad er der? Der var sådan 4 busser, der var på række. 4 kusser. Busser! Kusser? Busser! Shit! Fuck! Fuck, det er fedt det her. Det er fuck bedste lort nogensinde. GG, mand. Der går den. Hold kæft, det er fedt. Nej, bare. Nej. Nej. Ej. Hold. Fordi jeg spammer lige igen. Røg du ikke ud? Jeg var ikke. Bad game, mand.